Velkommen til BP's køkken. Yes. I aften skal vi lave... hvad skal vi lave, Jonas? Vi skal have lavet noget hvidløgskylling. Hvad synes du? Ja, med nogle bagte kartofler, tænker jeg. Det lyder lækkert. Og noget kryddersmør. Så lige bliver lidt smørsulten her. Jamen, skal vi så ikke bare lave noget saltdej? Jo. Det, der er vigtigt, det er, at hvis I ikke har lavet et bål, så skal I gøre det nu. Yes. Kanon. Jeg har lavet noget saltdej. Og til sådan noget, så skal man selvfølgelig bruge en masse salt. Vi skal have 800 gram salt. Og det er bare ned i gryden med det. Så tager vi dobbelt så meget mel. Der har vi 1600 gram her. Ned i gryden med melet. Så har vi næsten saltdej. Så har vi 8 deciliter vand. Ned i gryden med det. Og så ælter vi. Så er det vist ved at være rigtig godt, for. Så skal vi have kigget på den her krabat. Det er en kylling. Og den har vi lige været ude og hugge hovedet af, og alle fjerne og sådan noget. Og hvis jeg skal have lavet mad, så skal jeg lige have den af. Yes. Den her kylling, det er en han. Der skal vi have noget salt og noget paprika. Det lægger jeg i. Det skal vi have ind i maven her. Så den skal lige rengøres, hvis der ikke er det. Det tjekker man lige. Det var den. Så hælder man det her ned. Bum bum. Og så ellers bare helt klør 5 ind. Husk at vaske fingre. Det er hygiejne, vi snakker om jo. Så skal det bare ældes rigtig godt ind i alle hjørner og kanter derinde. Og så er det godt ske, at I sidder og tænker, hvad er det? Det er jo ikke hvidløg det der. Det er ganske rigtigt. Det er det ikke. Sådan. Det har vi lavet her. Vi har lige snydt. Det er jo tv-køkken, så vi skal snyde. Det her, det er 80 gram smør. Det er 6-8 fede hvidløg. Det kommer an på, hvor meget patruljen de kan lide hvidløg. Og så er der lige noget citron i. Det bliver rigtig godt. Det tager man bare her. På klør 5 igen. Rigtig som rundt med ansigtsmask. Og så ellers bare rundt på hele kyllingen. Rigtig godt og grundigt. Og det skal ikke sidde på fingrene. Kan jeg lige flytte den her, så I kan se. Ups. Så er det lige uden naturen. Og vi skal huske at bruge det hele, ellers så bliver køkkenet surt. Så, denne, så er den klar. Så når vi har klaret køkkenet, eller klaret kyllingen, så skal vi fatte den her, som Jonas lige har lavet. Så den her, det skal lige røres ud. Vi har taget noget mel på bordet, eller brættet, eller hvor nu lige i patruljekassen, hvor I nu lige kan få lavet det hen. Og så skal den ellers bare blive rigtig god tyk. I tager lige med fingrene her. Så har jeg sådan en her. Hvis I ikke lige har sådan en, så må I finde på et andet smart. Så. Og det er vigtigt, at den ikke hænger fast i noget. Så man vender den lige på gangen. Du vil gerne spise en pris, tror jeg. Sådan. Så fik vi den rullet godt ud. Den skal være cirka 1 cm tyk, ellers så brænder den på. Hvis der er lidt smør tilbage, så kan man lige tage det her, fingrene igen, og så lige smøre på, der hvor kyllingen skal ligge. Og husk, hygiejne frem for alt. Så tager vi vores lækre kylling. Lige rydder op, så er det hele. Det var det med køkkenet. Det vil man ikke være uvenner med. Sådan. Man kan jo godt lige få lidt ind der. Bum bum.
Og så er det ellers bare at lukke den rigtig godt til. Så tager man lige skørterne her og lige lapper sammen. Og så pakker man den ellers bare rigtig godt ind. Hvis man ikke gør det her rigtigt, så brænder lortet på. Og det vil vi ikke have. Yes. Når den så er pakket godt ind, så tager man lige og hælder lidt mel ud over den, så den lige bliver helt tør og helt tæt. Der må ikke være nogen huller imellem, fordi så går det, sprækker det, og så går der bliver saften ud. Så lægger man det op på en fællesbad, og så går man over til bålet og lægger den i. Er du klar med vores kylling, Andreas? Jeg er klar med kyllingen, Jonas. Så skal jeg bålet. Det er lige ved. Vi vil lige få lavet lidt plads til den herinde. Jo. Den der rigtig god varme. Hele vejen rundt om. Tror du kan have den der? Det ser godt ud. Sådan. Så når den ligger der, så pakker man bålet godt op rundt om den igen. Fyrer fuldt op på varmen. Og det samme det gør vi med at vaske kartofler. Sådan. Yes. Så når vi har fået vores kylling og godt gang i det, husk at holde gang i det hele tiden, så skal vi også kigge på vores kartofler. Noget I skal huske, det er jo kun til 4 mand, som vi er her i staben, der skal lave mad der i aften. Så når I laver mad, så skal I nok lave dobbelt portion af saltdej. Men vi har lavet 4 platter her til 4 kartofler. Får man lommen, dem henter vi lige her og kravler op. Den er røden, den gider vi ikke at tage. Og så pakker vi dem ind, præcis ligesom kyllingen. Wupsi wapsi. Helt tæt og fint og fornemt. Så sådan en lille fin saltbold her. Så vi den bare lige over til Jonas her, over skulderen. Så griber han den. Wupsi! Og det gør vi bare lige på alle 4. Så går det lynhurtigt. Så smider Jonas dem ind i bålet, hvis vi lige kigger tilbage. Ja. Så skal vi lade være at brænde fingre. Så han tager fællesbaden og gør det med. Og vi skal se, om Jonas han kan finde ud af at tænke hurtigt. Tænk hurtigt! Ja. Han er ikke helt travlt. Så ser vi den sidste. Der er så en her i staben, der ikke får en kartoffel i aften, fordi den var rødden. Så sådan er livet. Sådan er at være spejder. Man kan ikke altid få det hele. Og man må jo spise, hvad der er. Tænk hurtigt, Jonas. Sådan. Og den her, den løber vi sammen. Den var røden. Sådan. Kyllingen, den skal cirka have en lille times tid, inden under rigtig godt brænde der. Der skal mere fut på, så det får jeg lige Jonas til at gøre. Imens, så kigger vi lige på, hvordan vi laver noget smør. Godt. Nu har vi jo brugt al smøren til den stakkels kylling, der ligger herinde. Og Jonas han prøver at passe varmen fast på dem. Det ja. Vi skal lave noget kryddersmør. Jeg har været ude i skoven og finde noget skvalderkål. En gang løgkarse. Den ser lidt slatten ud, men det gør den ikke, når man lige plukker den. Og en kodriver. Og det er ikke fordi, at koen den bliver dreven. Det er fordi, at det smager pissegodt. Det har jeg brugt hernede. Wupsi. Der er de hakket i fine stykker. Lagt i en gryde der. Bang. Vi laver noget smør. Til det, der skal vi bruge et par stykker kaffefilter. Noget fløde. Og 3 poser. Og en lille smule salt, som jeg har hernede. Sådan. Fordi det skal jo være saltet smør. Det man gør, det er at man tager sin fløde. Åbner den. Hælder sin fløde hernede i. Bum. Bum. Sådan. Så tager man en 2-krone. Jeg har ingen 2-krone. Den er der.
1-2 kroner ned i. Finder en knude på posen. Der skal være luft nede i posen. Sådan her. Yes. Følelsefingrene med her. Så tager man en pose mere. Fordi hvis der nu går hul på den, så er det meget rart lige at have en backup. Så man propper posen i posen. Posen med fløde i posen. Uden fløde. Så man får en pose med fløde. Det vi så gør bagefter her, det er at vi tager en pose mere i en pose. Så tager vi posen med fløde i og propper ned i en pose uden fløde. Sådan der. Sådan. Og så ryster vi bare. Sådan. Så når man har gjort det, så har man kan se hernede i posen med posen med fløde, som nu er blevet til smør. Og det kan man se ved, at der begynder at være nogle væske dernede. Det er det, man kalder valle. Jeg skal huske, hvad det er knude på. Så det, man gør, det er, at man tager sin pose, og man har taget de 2 andre fra. De her kaffefilter her, og propper i. Et stykke kande. Tager de kaffefilter, propper i her. Man kan godt lige tage 2, når man nu er i gang. Køkkenet har jo givet. Sådan. Og så hælder man det her ned i her. Med, som er blevet til smør. Og ned i posen her. Eller ud af posen hedder det. Ud af posen. Det er rigtig lækkert. En lille ting, man skal huske at proppe salt i. Det håber I har gjort. Det her, det tager lidt tid at ryste, så det er en god idé at komme i gang med det fra starten af. Sådan her. Sådan. Så har vi fået rigtig, rigtig lækkert smør her. Det var ligesom i BP. Der kunne man jo ikke bare gå ned i supermarkedet. BP's tid. Gå ned og købe det i supermarkedet. Der skulle man jo selv stå og kværne det, som det hedder. Så vi har stået og kværnet smør her. Vupsi vapsi. Det er rigtig lækkert det her. Alt det, der sidder på siderne her, den kan man lige tage i en skål. Vupsi. Tak for det, Jonas. Jeg tror, du skal kigge til bålet, Jonas. Det gør vi lige. Så kan man lige skrabe alt det her af, fordi der er nemlig ikke noget ualle på. Det er taget af. Husk at holde øje med jeres bål. Der skulle gerne være en bålfyrer, eller en fyrmester, ligesom Jonas. Der skal være lige så god som Jonas, fordi han er jo fantastisk bål her. Meget seriøs, og der er slet ikke noget pjat med ham, når han laver bål. Nej, han har fuld fokus, han er slet ikke bange for ilden eller noget som helst. Han er fuldt fokuseret. Det er dejligt at se. Så tager man vores hernede. Der kan man se, at vallen gerne skulle løbe fra. For døjen der. Og vi kan tabe den. Så kan man lige hælde vallen fra hernede. Lum. Det er en god idé, hvis man lige maser sin smør lidt. Fordi, så kan I godt se. Burs, man, det vælter ud med valle. Det her, det er det, man laver kernemælk af. Det skal vi ikke prøve i dag. Sådan. Jo mere ud man får ud af det her, jo bedre smør får man. Men vi stopper den her. Sådan. Kan I se det? Rigtig lækker smør. Bang! Sådan. Jonas, det kan du lige prøve på bålet der. Hold fast, et flot bål. Nu kan jeg se, den seriøse mand. Der er ikke noget pjat med ham. Der er kun opgaven, der hedder bål, der løses. Godt. Så har man sin smør her. Den rører man lige rundt. Lige hælder det sidste valle fra, kan vi se her. Det er ikke fordi, jeg har brugt et piskeris hernede, eller en håndmixer. Det er det ikke. Så tager man, der bliver arbejdet bagved. Så tager man sine urter, bang, ned med det. Og så rører man rundt igen. Ja. Så rører man rundt, så man får en rigtig lækker urtesmør. Sådan. Det her, det bliver rigtig godt. Det bliver rigtig godt, kan jeg sige. Hvis man gerne vil have den lidt spicy. Nu har vi jo proppet svalderkål, løgkarse og lidt kodriver. Så kan man lige tage et hvidløg her. Et og 2. Der er ikke mere der. Sådan. Husk hygiejne. Det er meget vigtigt.
enten så skal man hakke det meget fint, eller så skal man have en løgpresser. Det ved jeg ikke, om man er i patruljekassen. Det kan jeg lige kigge. Whoopsie. Det var sådan en hvidløgspresser. Det går lige hurtigt, det her. Sådan. Bum. Så bliver det rigtig lækkert. Sådan. Sådan der. Så kan I se, hvis jeg lige kommer op til kameraet her, så kan I se en rigtig lækker kryddersmør her. Sådan der. Der er en masse krydderurter i, det er helt grønt faktisk. Og det er jo det grønne, der er gode for øjnene. Så det. Og man kan jo lige smage. Så. Mallen. Det skal vi ikke bruge til noget. Resten af krydderurterne kan ikke bruge til noget. Vi vasker op her. Sådan. Så er det færdigt. Nu vil jeg anbefale jer, at I vasker op også. Og alt det her, det skal vi lige have styr på. Vask op nu. Der er næsten ikke noget opvask med det her jo. Og så venter vi på, at den der kylling og de kartofler, de bliver færdige. Så kan vi jo lige smage lidt på det her med. Hej Andreas. Hej. Andreas. Godt mål, jeg har lavet. Ja, det er pisse godt bål, du har lavet. Så skal vi jo bare vente. Og hvad kan man bruge ventetiden til, Jonas? Jeg har lært sådan en rimelig godt trick. Sådan, du skal vise. Du kender det der med nålen, det er akupunktur. Ja. Det prøv lige at hoppe herop, så skal jeg vise den smart. Det ved jeg sgu ikke lige. Du ved. Hvad skal du med saltdejen, Jonas? Det er godt for øjnene samtidig. Det er ligesom agurker, du ved, om man tager sol eller sådan et eller andet. Ansigtsmask, så har man agurker i øjnene. Men det er ikke agurk, Jonas, det der? Nej, saltdej det er meget, meget bedre, fordi der er salt i. Så det trækker sådan urenheder ud af huden imens jeg giver dig akupunktur. Det er helt vildt godt. Er du sikker på det her, Jonas? Jamen, jeg har prøvet det masser af gange. Okay. Jeg er faktisk næsten udvalgt. Det føles lidt åndssvagt, Jonas. Du kan ikke se noget som helst lige nu, vel? Nej, det kan jeg ikke. Kan du sådan prøve at flade det lidt ud på maven, fordi det er lige der, hvor jeg kommer til at operere. Operere, Jonas? Jonas, du har ikke din dolk fremme, vel? Nål. Du kommer næsten ikke til at kunne mærke noget. Nej. Og det er faktisk, det sjove ved det her, Andreas, det er sådan, jo mere stille du ligger, ikke? Jonas, er du sikker på det her? Det sjove ved det her, Andreas, det er jo mere stille du ligger. Ej, så kan du lade være at trække vejret lige et øjeblik. Jeg advarer dig, hvis du så meget som... Trækker vejret, ikke? Hvis jeg stikker forkert, ikke? Du ved godt, dit hjerte det er lige i nærheden. Der er ikke langt, hvis jeg lige viser sådan en nål der. Jeg er lidt nervøs. Rolig nu. Du det kan gå roligt. Og ja. Og ja. Hvad laver du? Akupunktur. Det har jeg da sagt. Jamen, jeg føler mig lidt dum. Hvorfor det? Det her, det skal du ikke tage dig. Det er sådan det lyder det bare. Sådan her, jeg regner med ventetid. Nej, ligger du ikke og nyder det? Altså, solen skinner og alt muligt. Og solen skinner næsten herude på den anden side af det der saltdej, som for øvrigt er rigtig sundt for huden. Okay. Det er fordi, du har noget herinde i lommen, som jeg ikke rigtig kan sådan... jeg kan ikke sætte akupunkturnålen igennem det, så jeg sådan åbner den lige. Okay. Sådan der. Og det samme faktisk lidt med den anden herovre. Det er den der kuglepind. Det er sådan lidt i vejen. Du har også mange kuglepinde, hva'? Ej, må jeg låne en af dem til? Jeg tror sådan, den her vil jeg måske godt lige presse ned. Du skal ikke presse en kuglepind ind i mig. Er du sikker på det her, Jonas? Ja. Men du havde prøvet det før? Det er sådan nogle trykfølsomme områder, du ved. Meget trykfølsomme især. Det kan jeg godt mærke. Jonas, hvad laver du dernede nu? Nej, det er faktisk meget interessant. Det er fordi, jeg står faktisk og arbejder. Jeg står og arbejder lige her. Men på grund af akupunkturnålene, jeg har lige her i din maveregion, ikke? Så føles det sådan meget anderledes. Hvor føles det, som om jeg opererer hende der? Et sted, jeg ikke lyst til at nævne sådan højt her på film. Altså, du kan sagtens sige det her til mig. Det føles, at du er lige omkring mit bælte og lidt længere nede. Så er det mellem benene, føles det. Ja, men det er sådan en meget typisk reaktion. Men det er som sagt bare en illusion.
Jonas, du laver ikke syvkabale på mig, vel? Hvilken kabale? Syvkabale. Nej, jeg er ikke særlig god. Jeg er faktisk lidt bedre til edderkop. Okay. Kender du edderkop? Nej. Kan du ikke? Det er yderst interessant. Men det er en helt anden historie, Andreas. Så skal du bare ligge helt stille. Jeg troede bare, vi skulle spille kort sammen, Jonas, mens vi havde ventet. Hvem har kort? Har du kort? Nej, men det kunne vi nok finde et andet sted på trullekassen, eller... Ja, ikke. Jeg har kun taget det vigtigste med. Det var dig. Tak. Så det... Jeg tror, den skal bruge nogle ben. Men hvad tror du, andre ting, hvis de så mig sådan her? Med nål i? Ja, med saltdej i hovedet og... Altså, følger du slet ikke med på internettet og Instagram og sådan noget? Nej. Det nyeste hit, det skulle jo faktisk være det der sådan noget finger trap. Så hvis man lige rører sin næse, og så hagen på samme tid, og så hvis læberne de går imod fingeren, så er man naturligt smuk, hvilket jeg selvfølgelig er. Og hvis den ikke gør, så er man ikke naturligt smuk. Det gør jeg ikke. Præcis. Derfor er jeg så meget pænere end dig, Andreas. Okay. Men det... Ja, lige... Det gør ikke ramme læben, Jonas. Hvor mange... Helt hypotetisk, ikke? Ja. Hvor mange kort tror du så, jeg kan nå at gemme på dig, som du ikke finder? Ikke nogen. Vi har ikke nogen kort, Jonas. Du sagde du ikke, du havde sådan nogen. Nej, det er også en fuldstændig hypotetisk spørgsmål. 16. På en skala fra 1 til 10 kun. Jeg tror, jeg skal det ikke 10. Ja. 9, så tror jeg. 9? Men vi har ikke, altså... Nej, jeg har ingen kort. Skal vi se her. Okay, det her det kræver sådan. Kan du lave en trommevivl? Sådan, jeg arbejder faktisk bedst under trommevivler. Det her det er sådan rimelig vitalt. Er det her din navle? Ja. Okay, undskyld, jeg havde det forkert. Så du siger, du er bange for nåle? Ja, jeg er ikke så glad for nåle, i hvert fald, men... Ej, men det er derfor, jeg bruger faktisk heller overhovedet slet ikke nåle. Jeg bruger sådan en trykfølsomhed. Så for eksempel det her, det kan jeg mærke, at det må være din navle. Ja, det spurgte du om lige før. Ja, men det er jo fordi, jeg lige skulle verificere det. Så gøre det sådan... Jeg er sikker på, at det nu var helt rigtigt. Okay. Har vi et æble? Jonas, hvad skal du bruge et æble til? Og så skal vi fyre lidt mere op, tror jeg. Kan du komme lidt ind med benene også? Og så... Jeg tror ikke, vi skal have fyret mere op, fordi nu skal det bare have lov til at brænde ned, for så bliver kyllingen snart færdig. Du også smøre ind i smør, faktisk. Nej, det kan vi ikke. Har vi nok saltdej til? Tror du sådan... Du ved... Til hvad, Jonas? Jeg har saltdej i hele hovedet. Ja, men det er jo ikke helt nok, fordi altså, du vil jo nok huske, hvis der ikke er saltdej over det hele, så brænder det på. Jamen, jeg skal jo ikke brændes. Nej, det er heller ikke meningen. Det er også derfor, vi skal have saltdej nok, jo. Der er ikke mere saltdej, det bliver brugt til kyllingen. Er vi ikke snart færdige, Jonas? Jo, nu skal du bare se her, Andreas. Det tager ikke så lang tid. Det lyder så, om du leger med kort. Du ved godt, hallucinationer. Ja, okay. De kommer meget ofte omkring akupunktur. Jeg kommer lige om... Jeg skal lige se, hvornår kyllingen den er færdig. Er du klar? Ja. Hvis den nu er færdig om sådan 10 minutter eller sådan. Jeg kommer om et kvarter, Andreas. Vi ses! Skal jeg så bare ligge her, Jonas? Vi ses, Andreas! Men Jonas! Det er bare blive liggende. Jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige nå noget inden. Jonas! Ja, nu er jeg kommet tilbage, Andreas. Det tog også lang tid, synes jeg. Ja, altså, det er som man tager det. Det kommer an på, hvad man render og laver. Hvad lavede du, Jonas? Det er jo en helt... Hvad har du lavet? Jeg har lagt her og ventet på dig i hvert fald i et kvarter, men jeg tror med, at det gik en halv time. Det var også virkelig dumt. Men det sagde du, jeg skulle, Jonas. Du er i gang med noget akupunktur for mig. Hvad har du lavet?
Jeg har lagt her med saltdej, og ja, så bruger du så ikke nåle jo, men jeg ved ikke rigtig, hvad der sker. Jeg forstår slet ingenting. Altså... Altså... Forstår du ikke, Jon? Må jeg se dig selv? Og dømme ud for din... hvad? Du har rigtig nok hygget dig, kan jeg så forstå på det hele. Det var da ikke mig. Det var da dig, Jonas. Nej, mig? Hvad har du lavet? Hvor havde du kort fra? Ja, hvor har du kort fra, må jeg hellere spørge? Overalt. Det var så... Det var da grove. Har du været over i patruljekassen? Du har ikke Nej, spist jeg har lagt uden her, mig, vel? Jonas, i en halv time nu. Jeg var ved at falde i søvn. Ja, det tror jeg da pokker, du har siddet til. Nu har vi kørt syg også. Ja. Har du spist patruljeslikket uden mig? Jeg kan godt sige det, Andreas. Så er det altså ikke for sjovt. Jeg har ikke. Jonas, jeg har lagt her, dengang du gik frem op. Du har været i... Du har tydeligvis været i patruljekassen. Har du spist patruljeslikket? Så kan jeg godt sige det, så... Ja, jeg har ikke slik med, Jonas. Vi har heller ikke kort med, vel? Jeg har gemt slik derovre. Har du fundet det så? Nej, jeg har lagt her. Så du har ikke spist mit slik? Nej. Godt. Så... Jeg har for øvrigt selv ikke noget slik. Det var det vist at være en. Det var virkelig... Ja, Det var mange. Det var i hvert fald mere end 9 kort. Det var rent hypotetisk, du snakkede om, at... Jeg husker ingenting. Nej, det kan jeg godt have været. Har du nogensinde hørt det der benægt? Og hvis det ikke virker, så lyv. Det er du i hvert fald god til. Jamen, Jeg tror også, den der kylling snart er færdig. Det er ikke en kylling. Nå, den kylling, nå! Så det var nok. Skal vi prøve at kigge til den? Så når bålet det er godt brændt ud, så skal man bare ind og finde sine små guldgrupper, vi har herinde. Så det går meget Jonas i gang med. Jeg tror, at man ikke brænder sig. Der er knæ mig varmt. Okay. Og det er en god idé, hvis man lige sådan kan huske, hvor man har lagt tingene henne. Du vil gerne spise med pris, tror jeg. Ikke tage med det bliver varmt. Kommer lige så stille. Sådan der. Skal I se her. Bang! Sådan. Sådan ser den ud. Godt. Så når vi har sådan en her krabat her, så skal vi lige have hakket den ud. Det er jo stenhårdt det her, så det man bruger bare lige sin skovl her til at få fisket den her and ud. Ja, det var så en kylling. Den går videre i Jonas med. Og det er hammer varmt, så det skal man lige passe på fingrene. Som I kan se, så begynder der at komme et dyr frem herinde. Det kan godt være. Jonas, jeg skal lige bruge en skovl med. Jeg kan også, at man lige skal have 2 skovle her. Det ser lækker ud derinde da. Jeg tror lige, vi prøver at vende den om, for at sætte den varm. Så lad det. Sådan der. Vupsi, siger man så. Det er det med lækkert, det her. Det her saltdej, det kan vi ikke spise. Altså, det er... Så kom kyllingen frem. Så gør man lige sådan her. Vupsi. Husk, alt det her, det skal væk, når vi skal til at lege med selve kyllingen. Vi har lige sådan 2 gafler her. Bum. Så vender man lige den her om. Sådan. Og så lægger man den på ryggen. Man kan se her dejlige her i røven. Det er dejlige salt og paprika, vi prøver ind. Det løber ud af den. Der er lige sådan en dejlig smagsprøve. Tag vores kniv. Der fører man. Der har man fat i låret her. Kører ned her mellem. Og når man så lige kommer ned, så kan man lige skubbe den ud til siden. Og så kan man se, om den er færdig. Den skal meget gerne være færdig.
Hvis I giver det en time og et kvarter, så er der ingen problemer. Det er den, jeg har fået. Så finder man lige ledet og skærer det over. Sådan. Så har man et dejligt lår her. Bum. Sådan der. Det samme gør man på modsatte side. Der har den tabt benet. Det tror jeg ligger i saltdejen. Den er rigtig, rigtig mør, den her. Sådan der. Der var lige et overlov. Underlåret det ligger i saltdejen. Det skal man lige være opmærksom på, så man ikke bare flår den i stykker. Her i midten, der tager man sin kniv. Eller brystet her. Kører ned igennem midten. Hele vejen. Så kan man ligesom fornemme, at der er et bruskstykke. Tak for det, Jonas. Velbekomme. Og så kan man lige køre den ind her. Alt for dig, Andreas. Og mad. Især maden. Især mad. Alt for mad. Den er i hvert fald mør. Sådan. Så har man et rigtig godt stykke lår her. Der skal vi lige vingen af her. Det skal vi ikke spise. Sådan der. Og det tilsvarende på den anden side. Det her skin her. Er den ikke helt færdig, så kan man jo lige skære den ud. Så prop på en pande, riste over bålet igen. Og lige, så får man også sprødskin. Så det tror jeg lige prøver. Jonas, ind i skuret, der ligger lige panden. Sådan. Ned til siden, så man rammer bunden. Og så drejer man kniven og kører den nedad. Det er ikke så svært, som kokken lige prøver på at få sig selv op på. Se, det tror jeg er. Man kan se, den er lige lidt saftig. Det smager kun godt. Sådan der. Alt det her, det er til det er forretten. Så det Skal jeg prøve at stege det her? Skal det kan man fantastisk. Jonas, han vil nu prøve. Ja, prøv at se her. Se Jonas, se der. Nu spiser du ikke noget af andet, vel? Jeg synes altså, det skal være nok til os alle. Men jeg skar den bare ud. Og det er du rimelig god til. Ja, det ja. Men Jonas, hvis du bare lige går over og steger den der, så er det fint. Bare lige smage på det. Nej, Jonas, gå nu derover. Lidt? Jonas, gå nu over og steg den her. Ja, så er der en kylling, Andreas. Ja, godt. Det bliver rigtig godt, det kan jeg mærke. Jeg holder øje med dig. Jo, Jonas. Smager det godt? Jeg har ikke smagt det nu. Jeg har ikke smagt det nu. Ja. Det er jeg heller ikke. Slet ikke. Så mens vi venter på det der, så tager vi lige vores skrov her. Prøv lige at kigge der. Ej, bare se, det brænder på, Jonas. Jamen, jeg er også sikker på, at jeg skulle have husket noget olie. Ja, det er meget vigtigt. Ja. Det er godt. Ja. Det ved jeg godt, Andreas. Jeg glæder mig til at smage det. Sådan. Jeg står bare lige og sagde kylling. Godt, Jonas. Så kan man lige tage vores kartoffel imens her. Vend bagsiden om. Så skulle der gerne komme en dejlig fin kartoffel frem her. Den er blevet lidt sort her. Sådan der. Det skal I selvfølgelig ikke gøre på lejrpladsen der. Den skal jo være pæn og ren til instruktion. Men når vi står her i hytten, der må vi gå der. Buskhygiejne. Det er meget vigtigt. Sådan der. Så kan vi se en rigtig dejlig kartoffel. Det kan jeg så smage nu. Den skal ikke have en time. En halv, så er den der lige præcis. Jeg skal bare se, hvad du laver. Men jeg laver ikke noget, Jonas. Jeg står lige og laver kartofler. Nå. Jeg står bare lige og laver kylling. Godt, Jonas. Nu spiser du ikke noget af det, vel, Jonas? Overhovedet ikke. Godt, Jonas. Det gør jeg heller ikke. Jeg ser her. Det er alt for sødt. Halv time.
Ikke mere. Men det var jo planlagt der. Det var lige efter køkkenreglerne. De skal ikke have det hele serveret på et sølvfad. Så hvis I har proppet dem ind, og de er en time, så ser de sådan her ud. Hvordan ser det ud med kyllingen der, Jonas? Hvordan med bakken? Det er rigtig godt, tror jeg. Det er jo sådan næsten masterchef. Det er set fjernsyn. Jeg tror, jeg skifter hånden. Jeg er faktisk højere, hvis du vidste. Det vidste jeg ikke. Jeg troede bare, at du var venstre hånden. Ikke lige nu i hvert fald. Det kan godt være, at det bare sådan det rager. Sådan. Så godt det her. Jeg tror, vi stopper den der, Jonas. Jeg tror, det er fint. Nej, det var ikke fint, Jonas. Bare kald mig Jamie Oliver. Jeg kalder dig Jamie Oliver. Så tager man vores... Ej, prøv at se her. Så tager vi vores... Det er flammernes ting. I så jo selv, hvor seriøst han var omkring de bål der før. Så kan man jo lige tage en glas smør. Rigtig smør. Og så venter vi på vores kylling. Så vi jo selvfølgelig lige er klar. Vil du have det hele, Andreas? Men vi kan lige op, så spejderne lige kan se, hvordan det skal se ud. Sådan her. Så fik vi lavet en hvidløgskylling med brændte kartofler. I skal ikke lave brændte kartofler, I skal lave bagte kartofler. Så en halv time for kartoflerne, så er de done. Smør. Holde til masser af den her. Så når vi så skal have slukket bålet, så har Jonas en rigtig, rigtig smart måde at gøre det på. Eller lade være kasten, så tror jeg, det går helt galt. Jeg bliver våd. Så. Nej, jeg blev rej. Det var da helt vildt. Jeg var våd langt ud med armen. Ja, det var sådan en måde. Det var sådan en måde, man kunne gøre det på. Jeg fik helt ondt i maven, så rej blev jeg.